I dag skal det handle om den store russiske roman i 1800-tallet. Om Turgenev, Dostojevskij og Tolstoj. Om det, de har til fælles, og om det, der adskiller dem, og det, der deler os som læsere, når vi foretrækker den ene for den anden. De fleste er enige om, at Turgenev, Dostojevskij og Tolstoj kunne noget helt særligt, og at de hører med til verdenslitteraturen. Men det kan være svært at blive enige om, hvem af de tre, der står øverst på prosakunstens rangliste. Som regel har både forskere og lægmænd en favorit, der overstråler de andre, og det kan der faktisk være gode grunde til. Selvom alle de tre forfattere var optaget af Ruslands egenskaber og muligheder, og etiske, politiske og kunstneriske problemer i den forbindelse, så var de ret uenige om, hvad de ville bibringe deres læsere, og hvordan de ville gøre det litterært. I mit foredrag vil jeg kort opridse fællestræk ved de tre forfattere i deres vilkår og i deres litterære virksomhed, før jeg går over til at fremlægge nogle af de vigtigste forskelle, og mellem dem og deres romaner, forskelle, som også kom til udtryk i nogle ret pinlige personlige fejder. Afslutningsvis vil jeg give et bud på, hvad det er for præferencer, der deler os som læsere, når vi foretrækker den ene for de andre. Og jeg vil præsentere tre citater fra deres romaner, som I kan afprøve jeres smag på. Ved første øjekast kan man konstatere, at de russiske romaner, som jeg har stående her, umiddelbart er lige så lange som deres forfatteres skæg. Turgenevs er i begge tilfælde lidt kortere end de andres. Skægget er i øvrigt ikke helt uvæsentligt, for det har spillet en vigtig historisk symbolsk rolle i Rusland. Det lange skæg som signal om ægte russiskhed, det korte eller helt fraværende skæg modsat et signal om europæisk dannelse. Hos voksne mænd, vil jeg mærke. En del af Peter den Stores europæiseringsprojekt i 1700-tallet var netop en skat på fuldskæg. Allerede her ser vi altså en forskel mellem forfatterne på Turgenevs mere europæiske skæg og roman, og på Dostojevskij og Tolstojs mere vildvoksende russiske. Et nok så væsentligt fælles træk ved romanerne er deres svært tilgængelige emner. Ikke de eksistentielle, som nok er tunge, men dog genkendelige, men de særligt russiske problemstillinger. De har også deres forklaring. Litteraturen spillede nemlig en førende rolle i Ruslands nationsopbygning i 1800-tallet. I hele det århundrede foregik der en voldsom kamp om at definere, hvordan Rusland skulle indrettes og hvem landet tilhørte. Der opstod liberale diskussionsklubber, revolutionære bevægelser og terrorceller. Tsarerne indførte reformer og modreformer, censuren blev skruet op og ned, og samtidig blev romanen efterhånden den scene, hvor man mest udførligt diskuterede nationens skæbne og mission. Turgenev, Dostojevskij og Tolstoj tog sammen med en række forfatterkolleger rollen på sig og forsøgte med deres værker at påvirke nationens udvikling. Endelig har de tre forfatteres romaner noget til fælles, som har en del af æren for, at de blev store i verdenslitterær forstand. Og det er deres realisme. En realisme, som vi i dag ikke overraskes over. Faktisk er der jo siden da blevet taget adskillige opgør med realismen i verdenslitteraturen. Kort forklaret var det, der dengang skete med realismens indtog i litteraturen, at den skildrede verdens virkelighedsrelation og virkelighedsrelevans blev mindst lige så vigtig som sprog, stil og komposition. I nogle af de russiske romaner kunne de etablerede formelle normer ligefrem blive helt ignoreret i en slags ekstrem realisme. Selvom man i Rusland langt fra var enige om, hvad der var mest presserende og relevant for samfundet, passede selve virkeligheds- og samtidsorienteringen fint sammen med den dominerende kulturdebat i Rusland i 1800-tallet. Den radikale, socialt indignerede kulturkritik, som dominerede midt i århundredet, bedømte næsten udelukkende de litterære værker på deres solidaritet med de nederste i samfundet. Og de to stridende intellektuelle lejre i nationsdebatten, nemlig de vestvendte eller europæisterne og de slavofile, var også mest optaget af litteraturens programindhold. I det kulturelt toneangivende Vesteuropa
tog man i første gang omgang den europæiserede Turgenev og hans romaner til sig, mens Dostojevski og Tolstoj nok blev anerkendt for deres store indsigter, men også kritiseret for deres manglende mådehold og deres formløse romaner, som ifølge nogle røster knap nok kunne kaldes kunst. I en gren af denne kritiske tradition blev Tolstojs dårlige kunst endda set som en nødvendig konsekvens af hans store realisme. Ud fra den modtagelse skulle man ikke tro, at de russiske normbrud snart skulle blive en ny norm. Men faktisk fik man med den store russiske roman for første gang nogensinde etableret en kultureksport til Vesteuropa, som man ellers traditionelt havde importeret og kopieret fra. De forskelle, jeg indtil nu har nævnt, har været mellem den europæisk dannede Turgenev og de mere vilde russere, Dostojevski og Tolstoj. Der er der også store forskelle på de to sidste, og derfor kan der være god grund til at snakke om hele tre forskellige slags realismer. Den russiske litteraturforsker, russiske litteraturforsker Adolf Stenner Petersen, har udnævnt de tre slags realismer, som de her tre forfattere står for, til at være poetisk realisme i Turgenevs tilfælde, psykologisk realisme i Dostojevskis tilfælde og plastisk realisme i Tolstojs tilfælde. Plastisk i betydningen tredimensionel anskueliggørende. Lad os tage dem en af gangen. Hos Turgenev er det først og fremmest stemningen, der er hovedperson. Hans realisme er poetisk, fordi den skildrer en udvalgt virkelighed. Det er virkeligheden set igennem forfatterens poetiske filter. Hans stil er følsom og klar. Hans prosa er melodisk. Han er en mester i naturbeskrivelser og i at skildre sin samtid såkaldte overflødige mennesker. Det er Hamlet-typer, som er involveret og engageret i nutiden, men ikke formår at agere og ikke formår at gøre noget i deres samfund, trods deres bedste intentioner og deres privilegerede position. Ivan Turgenev blev født i 1818. Han var allerede etableret i den litterære verden, da de to andre forfattere kom til. Han fik sit egentlige gennembrud med En jægers dagbog i 1852. Den blev kun publiceret, fordi censuren ikke fangede den samfundskritik, der lå i den, og den kritik opdagede de så senere og sendte Turgenev i internt eksil. Sidenhen emigrerede han til Frankrig, hvor han var venner med forfatterne Flaubert og Zola, og hvor han fik opmærksomhed og anerkendelse som den russiske forfatter i Vesten. Her blev han beundret for sin objektive stil, for sin ikke-moraliserende, og han inspirerede mange forfattere, heriblandt den danske I.P. Jacobsen. I sit hjemland blev han derimod mødt med kraftig kritik. Blandt almindelige russiske læsere var hans romaner populære, men den radikale kritik mente, at hans samfundsengagement simpelthen var for overfladisk. Turgenev var ellers netop sociologisk orienteret. Han var engageret i bøndernes forhold, og han var kraftigt imod livegenskabet, som stadigvæk rådede indtil 1861. Han ønskede en europæisk civiliseret udvikling for Rusland. Men i sine romaner var han rigtig nok især optaget af den her livsuduelige type i samfundets højere lag. Da han blev kritiseret for ikke at have nogen positive russiske mandlige hovedpersoner, skabte han Bazarov i romanen Fædre og sønner. Fædre og sønner blev hans mest berømte roman, og Bazarov blev også hans mest kendte hovedperson, som blev rollemodel for den russiske ungdom og også fik en stor litterær virkningshistorie. Men heller ikke Bazarov var god nok for de radikale kritikere. De mente, at han nærmest var en karikatur på deres noble sag. Den forsmedelse kunne Turgenev ikke sidde overhørig. Han skrev et bittert skuffet farvel til Rusland og emigrerede. Han fortsætter alligevel til sin død i 1883 med at være engageret i Ruslands udvikling, også i sine romaner. Rusland skulle blive en ydmyg del af Europa. Russisk litteratur skulle skrive sig ind i europæisk litteratur. Det bidrog han til med sine romaner, men det bidrog den europæiske litteratur også selv til ved at begynde at blive inspireret af den russiske litteratur. For eksempel blev den inspireret af Dostojevskis psykologiske realisme.
af hans subjektive stil, hvor der altid fortælles fra et helt specifikt personudgangspunkt. Det er de litterære personers opfattelse af sig selv, vi hører i Dostojevskijs romaner. Det er deres stemmer, vi møder. Og det er som regel mennesker i krisesituationer, hvor det er ekstreme handlinger og følelser, der er i spil. Næsten alt i Dostojevskijs store romaner står i modsætning til Tolstojs, og det er en bevidst kontrær strategi fra hans side. Dostojevskijs romaner foregår sjældent på landsteder, aldrig ude i naturen, men inde i storbyens mere snævre lukkede rum. Hans mennesker er splittede og komplekse. Alt står til diskussion, ofte i de velkendte lange indre eller ydre dialoger. Den russiske forsker Mikhail Bakhtin har vist, hvordan den her, det dialogiske princip dominerer hos Dostojevskij i en grad, så selv forfatterens egne idéer og holdninger bliver diskuteret i romanen. Og det er langt fra altid dem, der vinder til sidst. Et andet tegn på det er, at de personer i Dostojevskijs romaner, der hedder Fjodor, som han selv, tit er nogle temmelig usympatiske typer. Bakhtin kaldte det her princip for polyfoni. Det betyder, at der er en mangfoldighed af stemmer, som alle er ligestillet. Der er altså ikke én førende stemme, forfatterens stemme, der orkestrerer alt, men alle stemmer er ligestillet, alle idéer står som sagt til diskussion. Den her polyfoni og den her sidestilling sig selv med sine personer er bare et af tegnene på Dostojevskijs ironiske antihøjtidelige stil. Han relativerer altid enhver højtidelighed. Han punkterer den ved at vise, at alle os profeter og forfattere bare er mennesker med pinligt menneskelige egenskaber. Men én ting relativerer han aldrig, og det er de stakkels uskyldige ofre i hans værker. Det er kvinder og børn, og det er dem, hans romaner er centreret om. Han er i den grad optaget af ofrene, at han i samtiden blev beskyldt for at have en nærmest pervers interesse i, hvordan de her ofre misbruges, og der begås overgreb på dem. Dostojevskij blev født i 1821. Han debuterede som 25-årig med brevromanen Arme mennesker, og den sikrede ham lynhurtigt en plads på det litterære parnas. Men han faldt hurtigt ned igen, da han kort efter udgav Dobbeltgængeren, som blev kritiseret for sin mærkelige form og sin sygelighed. Det kan lyde uforståeligt i dag, hvor den roman for længst har bevist sin realisme og relevans. Dostojevskijs deltagelse i en liberal diskussionsgruppe førte til arrestation og en sadistisk fingeret henrettelsesdom og forvisning til Sibirien. Da han vendte tilbage, var hans kristne tro dominerende, og de politiske, sociale og nationale spørgsmål blev i hans romaner nu blandet med religiøse. De murstensromaner, der gjorde ham berømt i Rusland og i verden, startede med Forbrydelse og straf 1866 og sluttede med den uafsluttede for hans hånd, Brødrene Karamazov fra 1881. Dostojevskij døde i 1881 med status som national profet. Allerede efter den her meget korte gennemgang af to store forfatterskaber er forskellene meget tydelige. Klarhed over for kaos, poetisk stemning over for ekstreme kriser, den europæiserede emigrant Turgenev over for den nationale profet Dostojevskij. Selvom der var en grundlæggende sympati mellem de to forfattere, så gav modsætningerne sig også udslag i personlige uoverensstemmelser. Som for eksempel, da Turgenev gjorde nar af den unge Dostojevskijs umoden selvoptaget reaktion på sin litterære succes i et langt satirisk digt, der blandt andet kalder debutanten en bums på den russiske litteraturs næse. Dostojevskij var åbenbart ikke nag, da han mange år senere tog Turgenevs fædre og sønner i forsvar over for den skarpe kritik. Og Turgenev kvitterede ved at anerkende Dostojevskij som en af de få, der faktisk havde forstået den roman. Men deres forhold blev forværret af, at den kronisk gældsramte Dostojevskij på et tidspunkt lånte 50 rubler af Turgenev. Og længe kunne han ikke betale det ret anseelige beløb tilbage. For Turgenev betød det måske ikke så meget, men for Dostojevskij var det en ubærlig situation. Han følte sig underlegen, og han kom næsten til at hade sin velgører.
Sagen kulminerede i 1867 i den tyske casinoby Baden-Baden, hvor Dostojevskij kæmpede for at vinde penge, og Tolstoj på afstand betragtede sine latterlige landsmænd. Deres store skænderi kom dog ikke til at handle om penge, men netop om forholdet til Rusland. Dostojevskij anbefalede perfid Turgenev at anskaffe sig et teleskop, så han rent faktisk kunne studere det Rusland, han skrev om. Turgenev skjulte sin fornærmelse bag arrogance, som sikkert irriterede Dostojevskij endnu mere. Kort efter udgav Turgenev romanen Røg, som er en barsk satire over russerne i Baden-Baden. Men det var ikke slut med det. Dostojevskij slog tilbage med romanen Onde ånder fra 1871-72, hvor den forfængelige og latterlige ældre forfatter Karamazinov, som flirter med de revolutionære, er en tydelig parodi på Turgenev og hans fornærmelse over at blive misforstået i sit hjemland. Turgenevs reaktion var igen arrogant nedladende. Han udtrykte ærgelse over, at kollegaen brugte sin tid på at skrive en sådan tåbelig pamflet. Andre fornærmelser blev udvekslet. Dostojevskij blev irriteret over Turgenevs aristokratiske manerer, og Turgenev kaldte Dostojevskij en syg mand, der ikke helt havde kontrol over sig selv. Det var en hentydning til hans epilepsi. Det kom først til en slags forsoning kort før Dostojevskijs død i 1880, hvor hans tale i anledning af Pushkin-statuens indvielse i Moskva overbeviste alle, også Turgenev, om at ikke bare Pushkin, men også Dostojevskij var en stor national digter. Tolstoj var ikke involveret i helt så personlige fejder, men han holdt ikke sin mening om de andre to tilbage. Han var den yngste af de tre, født i 1828. Han døde først i 1910, næsten 30 år efter Turgenev og Dostojevskij. På sit dødsleje blev han i øvrigt en af verdens første paparazzi-belejrede celebrities. Han var blevet berømt som en mand, der ikke bare havde sine egne meninger om næsten alt, men også omsatte sine meninger i radikale handlinger. Han var godsejeren, der valgte at leve som bonde, og ene mand blev inspirator for den såkaldte tolstojanisme, der talte for asketisk levevis, ikke vold og civil ulydighed. Tolstoj blev Ruslands helt store litterære stjerne allerede i 1850'erne, da han udgav sine barndoms- og ungdomserindringer. Senere blev han kendt for at sprænge alle rammer for romangenren med Krig og fred, hvor jeg har første bind her. Den er abnormt lang. Krig og fred kom i midten af 1860'erne. Sammen med Anna Karenina gjorde den ham verdensberømt og sikrede ham en plads i verdenslitteraturen. Som kunstner og som menneske var Tolstoj besat af en nærmest ekstrem ærlighedstrang. Han så det at skrive som en slags selvbekendelse, og han skrev omhyggeligt og præcist, snarere end elegant. Med sin plastiske, anskueliggørende realisme var han en mester i at se og beskrive alt, hvad der havde en materiel, konkret fremtoning. Han var som kunstner optaget af tiden og livets gang, af det normale, hverdagen og vanen og alle de modstridende elementer i menneskenes liv. Nogle gange kammede ærligheden over i helt fremmedgjorte beskrivelser af fænomener, som Tolstoj nægtede at se meningen i, som for eksempel operaforestillinger eller andre skabagtigheder i hans øjne. Udover ærlighedstrangen blev Tolstoj kendt for sin moraliserende attitude i sine værker, og for sin også litterære fremhævelse af den simple bondes liv og sunde fornuft. En afgørende religiøs oplevelse fik ham til at forkaste sine litterære værker, inklusive de store romaner, og tilstræbe derefter at skrive en ren kristen kunst, der kun skulle vække kristne følelser i læserne. Tolstojs insisteren på at kalde tingene ved rette navn fik ham til at fornærme ikke så få. Med det samlede billede af de tre forfattere kan man godt få den tanke, at det næsten måtte komme til forskellige sammenstød mellem den idealistiske og dannede, men også forfængelige Turgenev, mellem den nervøse og ironiske Dostojevskij og den hudløst ærlige Tolstoj. Tolstoj og Turgenev begyndte som gode venner og forfatterkolleger. Turgenev tog godt imod den unge Tolstoj og var med til at promovere ham. Men i 1861 kom det pludselig til et personligt brud imellem dem. Til et selskab fortalte Turgenev stolt om, hvordan hans unge datter filantropisk reparerede de fattiges tøj. Til det bemærkede den aldrig diplomatiske Tolstoj, at det var en omgang hyklerisk teater. Turgenev blev fornærmet, svarede fornærmet igen, og så var de to ikke på talefod i 17 år.
Dostojevskij og Tolstoj mødtes aldrig personligt, men var meget opmærksomme på hinanden. Dostojevskij havde stor sympati for Tolstojs projekt. Han var imponeret over hans litterære værker, men fandt dem også efterhånden lidt kedeligt genkendelige. I hans øjne var det stadigvæk godsejerromaner, som ikke fik fat i samtidens vigtige moralske kaos. Tolstoj var helt på linje med Turgenev, da han engang om Dostojevskij bemærkede, at det først og fremmest var ærgerligt, at han ikke havde mod til at skabe sunde personer. Det var som om, at fordi han selv var syg, mente han også, at hele verden var syg. Hans prosa var for Tolstoj ulideligt kaotisk, en psykologisk affaldsbunke. Et af de få værker, han kunne sige noget positivt om, var Dostojevskijs optegnelser for Dødens Hus, som byggede på hans fængselsoplevelser. De to forfatteres meninger støttede direkte sammen i en diskussion af Ruslands engagement på Balkan i 1870'erne. Igen var litteraturen indblandet, for det var i Anna Karenina, at Tolstoj havde beskrevet de russiske balkantropper. Dostojevskij gik ind for støtte til de serbiske brødre. Pacifistiske Tolstoj var imod. Først i anledning af Dostojevskijs død opdagede Tolstoj, hvor stor pris han havde sat på ham. Han roste hans værker for at være skrevet for hjertet, som han sagde. Men allerede året efter udnævnte han stik modsat Dostojevskij til at være den russiske Marquis de Sade, der elskede at skildre raffineret tortur og næppe fortjente at blive rost for sin kærlighed til menneskeheden. Når en Turgenev-fan og Tolstoj-fan nu om dage støder ind i en Dostojevskij-fan, er det næppe Ruslands udvikling, forfatterens ansvar eller de store forfængeligheder, der er i spil. Men forskellen på de tre forfattere afspejles alligevel hos os nutidslæsere. Den russiske emigrantforfatter Vladimir Nabokov havde en klar rangorden i sine amerikanske forelæsninger fra 1940'erne om russisk litteratur. Turgenev var ikke nogen stor forfatter, men meget behagelig at læse. Dostojevskij var en middelmådig kunstner. Tolstoj var og er den største russiske forfatter. Ikke engang den ideologiske gift, hans moraliseren, kunne ødelægge hans kunst. Som Nabokov baserer vi nok vores præferencer på en blanding af forfatternes emner, persontyper og stil. Men jeg tror, at der også ligger en forskel i det, man kan kalde forfatternes kommunikationsattityder. Altså, hvordan kommunikerer forfatterne til læseren? Læser vi mest om personerne, eller hører vi deres egne stemmer? Og når vi hører deres stemmer, lyder de så afdæmpet, reflekterende, desperat, argumenterende eller mere køligt analyserende. Foretrækker vi som læsere Turgenevs høflige tiltale, hans formfuldt beskrevne verdener, hvor refleksionen dominerer og alle dilemmaer er let distancerede? Eller hælder vores smag til Dostojevskijs grimme eksistentielle moras og kaotiske diskussioner, som han smækker lige op i synet af læseren? Eller kan vi måske bedst lide Tolstojs uendeligt omhyggelige udfoldelse af konkrete liv med alt, hvad det indebærer, og uden noget sorterende filter? Med de konkrete liv kommer selvfølgelig også alle de detaljer, som gør, at Tolstoj virker mere tidsbunden og også mere historisk oplysende end Dostojevskij. En læser med interesse i russisk kulturhistorie vil måske netop af den grund foretrække Tolstoj eller Turgenev for Dostojevskij, mens en anden netop vil glæde sig over de moderne eller tidsløse træk i Dostojevskijs værker. Måske kan nye læsere allerede ud fra den her meget korte gennemgang af tre store forfattere udpege deres favorit. Det er selvfølgelig også fuldt muligt at sætte lige stor pris på de tre forskellige forfattere og netop for deres forskelligheder. Og under alle omstændigheder venter der sig nogle i enhver forstand store læseoplevelser, i det jeg efter al den her fokus på forskelle vil slutte med at udnævne til at være de store russiske romaner.